vi vide, hvem vinderen er. Det er video nummer 50. Ej, bare for sjov. Det er videovisning nummer 150. For lige nu har jeg 151. Bum, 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 bum. Imens, så vil vi så lave et afsnit af Birdie the Show. Okay. Birdie. Er du egentlig glad for at have din egen serie? Så er hun helt stille igen. Nej, hun sagde noget. Nej, det gjorde hun ikke. Jo, hun siger, den der er mig, den skulptur af mig. Fordi at Birdie the Show er så kendt, at der blev lavet en statue af mig. Ligesom en lille havfrue, så har jeg også fået min egen statue. Det er det, hun så har sagt. Nå, men det var det hurtige afsnit af Birdie the Show. Men i hvert fald, der var også noget andet, vi skal se. Vi skal se alle boldene fra et boldeventyr. I alle sammen glæder jeg nok til sæson 2 af boldeventyr. Og den vil jeg bare sige, den kommer altså også snart. Så Kongebold, synes du, eller det er den rolle, du spiller, UEFA Champions League bold, synes du, det er sjovt at spille Kongebold? Ja, altså, det er selvfølgelig meget sejt at have hovedrollen. Men selvfølgelig, vi træner meget i vores skuespillerstemme. Normalt taler jeg sådan her, men jeg bliver nødt til at tale sådan her. Men i hvert fald, vi træner meget. Ikke kun vores stemme, men også vores bare skuespiller ting. Det var scenerne. Er I gang med at træne nogle scener? Ja, og jeg kan i hvert fald sige, at gule bold her også kommer med i sæson 2. Jaha! Men her ser jeg også nogle af rekvisitterne. Her er medaljerne, der var med i et boldeventyr. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så mener jeg vist. Hvor er det? Hernede ligger nogle helt masse rekvisitter. Og der er i hvert fald en hel masse forskellige ting. Der er alt muligt. Men det var i hvert fald braget af en fest til. Woohoo! Videovisning nummer 150. Ses.